I går i min medlemsgruppe, der kom vi til at snakke om alt det der med at vaske sit uld, og hvordan man passer på det. Og jeg har jo rigtig meget uld og rigtig meget garn, og der er for mange penge, så derfor så passer jeg også ekstra godt på det. Og noget af det, jeg investerer rigtig meget i, det er sådan nogle sædertræskugler her. Og faktisk, så har Nitwidu, hun har lige lavet de her, og hun har været så sød at forære mig sådan en pose her med de her sædertræskugler her. Og de er rigtig, rigtig fine, og dem bruger jeg i mit tøjskab mellem det strikkede og mellem mine strikkede modeller, når de ligger og er pakket væk. Noget andet, jeg bruger, det er sådan en ren æterisk sædertræsolie. Og de fås i alle mulige forskellige typer. Og det jeg så gør, det er, at jeg blander et par dråber i noget vand i en forstøver. Og så på mit garn, der ligger åbent, der ligger frit, der ikke er pakket væk i poser, der er ind imellem, fordi jeg bor på landet, så får det lige bare sådan en lille strint. Og det gør det også, hvis jeg har noget striktøj liggende. Og det er altså nok til, at jeg i hvert fald ikke har haft møllebegreb overhovedet i rigtig, rigtig mange år. Jeg kan også godt finde på lige at give sofaen et lille strint eller et eller andet, for lige at sikre mig. For det ville jo også være ærgerligt, hvis der gik møl i den. Jeg er jo særlig glad for den her fra, nu skal jeg lige her, det var for det kollega fra Naturlig. Der er et dansk firma, Naturlig Olie, eller naturligolie.dk, de er også på Instagram, og de har mange forskellige. Og den her, den bruger jeg faktisk også en lille smule sådan lidt afstressende, så nu får jeg lige lidt bonus her. Jeg tager lige sådan en enkelt dråbe her. Det skal man jo kun gøre, hvis man kan tåle olie, og der er nogen, der godt kan være lidt følsom over for dem. Og nu vender jeg lige kameraet om og viser, hvad jeg så gør. Det jeg så gør, det er, at jeg varmer mine hænder op. Altså jeg varmer mine hænder op med olien indeni. Og så danner jeg sådan en maske foran ansigtet. Lige lukker øjnene. Tager en dyb vejrtrækning. Og puster ud. Og det gør jeg altså nogle gange, et par gange om dagen, afhængig af, hvor travlt jeg har. Men det drejer sig altså kun om en enkelt dråbe, ikke mere. Og i forstøveren her, der tror jeg per deciliter vand, der er i. Og jeg bruger sådan noget kogt vand, der er stået og kølet, fordi vi har meget kalk i vandet her. Så bruger jeg for 1 deciliter, der bruger jeg 3 dråber. Så det er ligesom, det er den dosering, jeg bruger. Og det er en dosering, jeg engang har fået at vide i en helsekostforretning. Og det var også det, hun anbefalede som det mildeste middel mod møl. Det er jo simpelthen det her sædertræsolie, fordi de kan ikke lide lugten af det. Og den behøver ikke at være ret skrab, for de ikke kan lide lugten længere.